Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg er begyndt med at blive ældre, og jo ældre man bliver, jo mere begynder man med at tænke tilbage på den gang, man var teenager. Og der er virkelig nogle ting i dag, som jeg ville ønske, jeg vidste dengang. Lige fra hvordan man håndterer kærestesorg, til hvorfor det er en god idé at rydde op på sit værelse. Derfor vil jeg i dag kigge tilbage på ting, som jeg gjorde som teenager. Og så vil jeg forsøge at komme med så mange gode råd som muligt. Jeg skal også lige huske at sige, at den her video den er betalt og sponsoreret af Bolius. Og lige nu kører de en kampagne, som hedder Åbn døren. Og det vil jeg komme meget mere ind på senere i videoen. Den allerførste ting, det er raserianfald. Og ja, altså som ung, så har man mange aggressioner, man har mange følelser, og jeg kunne godt flippe lidt ud. Smæk med dørene, og jeg hader dig, mor, og alt sådan noget. Mor, jeg tænker lige at tage hen til Signe. Ah, vi skal til at spise lige om lidt. Jeg synes altså ikke i aften en særlig god idé. Nå, men jeg er ikke sulten ellers, tak. Du må vente til weekenden, skat. Mia har fået lov til at sove Signe. Hvorfor må jeg så ikke? Helt ærligt, det er totalt uretfærdigt, det her. Synes I fanden? Første forældre i hele fanden! Åh! Synes I, jeg hader jer! Ej, hey, slap af. Ved du hvad? Kan du ikke blive så ked af det? Surmokke. Et godt råd, hvis du går hen og bliver så sur og bare har lyst til at smadre hele verden, det er... tag en dyb indånding, og så husk på, det her, det er ikke verdens ende. I stedet for at fokusere på alle de negative ting, så prøv at fokusere på de ting, der er gode i dit liv. At du har nogle søde veninder, at du har nogle søde forældre, eller du kan godt lide at tegne, eller fokusere på de ting, der gør dig glad. Nu kender jeg godt det der med, når man først er sur, så har man lyst til at være sur. Så sæt noget god musik på, og så bare skrig med til det. Det er mega fedt at bare få sin aggression ud på den måde. Men prøv at huske på, at dine forældre ofte gør det her for din skyld, og ikke for deres egen skyld. De prøver ofte at gøre det, der er bedst for dig. Den næste ting, jeg gjorde som teenager rigtig meget, det var at sove, og jeg var utroligt doven. Man når en speciel alder, og så har man bare lyst til bare at sove hele tiden. Altså, jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan huske, at jeg kom hjem fra gymnasiet, og så det første, jeg skulle, det var bare at sove. Seriøst. Det første, jeg vil sige, det er, at det er helt normalt i den alder at være ekstra træt og ekstra doven. Det er nok, fordi man måske ikke får sovet nok om natten. Det kan være en af grundene. Egentlig så ville jeg bare ønske, at jeg havde været lidt mere social og lidt mere aktiv, da jeg var yngre. Altså endnu mere, især i den der teenage-alder, fordi da jeg var helt ung, så gik jeg jo til det ene og det andet og det tredje. Men jo ældre jeg blev, jo flere ting droppede jeg og stoppede jeg til. Så måske find noget, du synes er fedt at lave, i stedet for bare at sidde derhjemme og være doven. Det er i hvert fald det bedste råd, jeg kan give dig herfra. Den næste og tredje ting, det er, at man er inde på sit værelse hele tiden. Lukket dør, lukkede vinduer, bare in the zone. Det kan jeg i hvert fald huske. Der var ikke nogen, der skulle komme ind på mit værelse. Hvis min søster bare prøvede at komme ind på mit værelse, så er det bare, så får hun øjnene. Så er det ud. Og det samme med mine forældre. De skal ikke komme ind på mit værelse. Det er mit værelse. Nej, det er løgn. Hvad sagde hun så? Nej, mor, jeg er lidt sukkerært. Hvad? Skal du ikke lige med ud lidt og hygge? Ud. Ved du, hvor har lugtet der lidt herinde? Skal jeg ikke lige lufte lidt ud? Nej, jeg gider ikke det der. Nej, ud. Okay. Jeg går. Nej. Luk du døren efter? Seriøst? Utroligt. Og her er mit første råd. Luft ud. Altså, jeg er helt sikker på, at det stinker an på dit værelse. Og det er så pinligt at have en ven på besøg, eller en, man synes er lidt sød over, hvis det bare lugter så klamt. Og det gør det hurtigt, hvis man ikke får luftet ud. Og det er også derfor, når ens forældre kommer op, og pludselig vil lufte ud. Det er mega irriterende, fordi det er koldt, og det er bare sådan, hvorfor? Der er en grund til det. Der er en grund til, hvorfor du skal lufte ud. Og det er blandt andet også noget af det, jeg vil komme ind på omkring den her kampagne, Åbn døren. Der er nemlig rigtig mange børn og unge, at når de kommer hjem fra skole, så er det første, de gør, det er at gå ind på værelset og lukke døren. Og så sidder de bare der hele dagen og gamer, eller kigger på sociale medier, eller ser film. Og så får man måske ikke luftet ud, inden man skal i seng og sove. Og det gør så, at man sover i et rigtig, rigtig dårligt indeklima. Jeg ved godt, det her det kan lyde lidt kedeligt og lidt tungt, men det er utrolig vigtigt, fordi hvis du sover i et dårligt indeklima, så kan du vågne op mega træt og uoplagt, og så er du bare overhovedet ikke klar til skolen. Og det gør bare hele dagen ret øv. Budskabet er derfor, åbn døren om natten, når du skal sove, så du ligesom får noget frisk luft ind. Jeg kan i hvert fald huske, da jeg var yngre, at jeg selv vågnede op bare mega træt. Og det er jo nok på grund af, at jeg sov med døren lukket og ikke haft et særligt godt indeklima, så derfor, åbn den dør. Du sidder sikkert på dit værelse lige nu. Åbn et vindue eller åbn en dør. Jeg venter. Nu tænker jeg, at vi skal videre til det næste, som er en pludselig motivation til pludselig at komme i form. Jeg ved ikke, om du har prøvet det før, men det er noget, jeg gjorde meget, da jeg var teenager. Det var, at jeg lige pludselig, for det meste om aftenen, lige før jeg skulle til at sove, så tænkte jeg, ved du hvad, jeg skal have en sixpack. Og så lagde jeg mig ned og lavede
30 mavebøjninger og nogle forskellige andre øvelser. Jeg gør det. 44. 50. Der er mit råd nok bare, at alt det er bedre end ingenting. Så hvis du pludselig får en lyst til at træne, så gør det. Den næste ting, vi skal til, det er kærlighed. Det her med at forelske sig i en ny fyr hele tiden. Det var i hvert fald noget, jeg gjorde ret meget, da jeg var teenager. Og hvis I har set min tidligere video, hvor jeg læser op af min dagbog, så ved I også, at det handlede rigtig meget om fyre. Ej, hvor er han flot. Nej. Ja, mit hjerte, det banker. Det banker. Altså, det må kun betyde en ting, jeg er forelsket. Jeg tror, han er the one. Det tror jeg. Oh my god, hans Insta-feed er så flot. Prøv at se de kæber der. Becca og Victor, det lyder også bare godt. Det lyder også bare godt. Og på en eller anden måde, så er det lidt ærgerligt, at man føler, at man skal have en, for man er glad. Her er mit råd så, at man skal finde ud af, hvad gør mig glad. Det er i hvert fald vigtigt at huske på dig selv først, og ikke være afhængig af en fyr for at være glad. Det råd kunne jeg i hvert fald godt have brugt, da jeg selv var yngre, fordi jeg følte bare, at jeg kan kun være glad, hvis jeg har en fyr. Men jeg følte jo også meget hurtigt, at jeg var forelsket i en fyr. Og når jeg ser på det i dag, så var jeg nok ikke forelsket. Det var nok mere bare et crush, eller jeg synes, han var lidt flot. Men det kan være svært at finde ud af i en yngre alder, okay, hvornår jeg er forelsket, hvornår er det bare et lille crush. Hvis du så har fundet en, og han ikke vil have dig, eller I slår op, og du har kærestesorg. Vi har alle sammen været der, og du kommer nok til at prøve det igen. Men ved du hvad, man bliver til at prøve igen og igen og igen, før man finder den rigtige. Men her er mit råd så bare, at det er helt okay at være ked af det, sådan noget tager tid. Se nogle sørgelige film. Forkæl dig selv lidt. Hør noget søvnig musik, du bare kan skrige med til. Det synes jeg altid er noget, der hjælper mig. Og så bare omgå dig med folk, du godt kan lide, og dine venner og din familie. Fordi de vil 100% være der for dig, hvis du er ked af det. Det hjælper nemlig at snakke med folk om det, så du ikke bare går og bærer ind med dig selv. Den næste ting, jeg husker fra da jeg var teenager, det var, at jeg var utrolig larmende. Og super irriterende. Puha, opmærksomhedskrævende, det er forfærdeligt. Folk kommer meget bedre til at kunne lide dig, hvis du bare er dig selv. Så det er mit råd der. Vær dig selv. Den næste ting, vi skal snakke om, det er det her med at være afhængig af sociale medier. Og det ved jeg, at mange teenager er derude. Det ved jeg også, at mange unge er. Og det ved jeg også, at mange voksne er. Da jeg var teenager, så ved jeg ikke rigtigt, om man kaldte det for sociale medier rigtigt. Det var jo lige den periode, hvor man gik fra en fastnetstelefon, som vi kaldte sin hjemmetelefon, til at have en mobil, som kunne tages med overalt, og det var jo det vildeste. Så jeg var jo afhængig af sms'e og mms'e, og så når jeg kom hjem, så var jeg så på MSN, som er ligesom Messenger eller en anden platform, hvor man kan skrive frem og tilbage med hinanden. Og det var bare det, jeg lavede hele tiden. Jeg var afhængig af det. Ej, hvor er det klamt, det her filter. Det skal bare sendes til alle. Er du okay? I kan nok allerede regne mit råd ud her. Læg mobilen fra dig. Altså ved du hvad? Hvis du sidder og spiser aftensmad, så behøver du ikke sidde med din mobil. Du kan godt lige vente med at svare Signe i 10 minutter. Og det er også der, hvor vi skal huske, at selvom vi er så nemt tilgængelige, og vi har muligheden for at svare hinanden hele tiden, så det er okay at vente lidt og ikke svare hinanden med det samme. I dag der lever jeg også selvfølgelig af sociale medier, så jeg vil aldrig fortælle jer at stoppe med at se med eller følge med. Selvfølgelig skal I gøre det. I kan også lige følge mig på Instagram, Rebecca Slot Dahl. Så sociale medier er selvfølgelig okay, men som man siger, alt med måde, ikke? Altså, det er også vigtigt, at du husker at lægge telefonen fra dig lidt, og er i nuet, og ses med nogle veninder, eller snakker med dine forældre, eller familie, eller dine søskende, eller din hund. Den næste ting, jeg gjorde meget som teenager, og jeg tænker, rigtig mange andre gør, det er at rode sindssygt meget. Altså, tøj, der bare lå og flød overalt, og gamle madtallerkener og glas, og jeg ved ikke hvad. Og det værste er så, hvis man får uventede gæster. Altså det har jeg også oplevet nogle gange i den her lejlighed. Det er ikke fordi jeg er perfekt, altså der roder også en gang imellem her. Og hvis man får uventede gæster, jamen det er så pinligt. Det er så pinligt at have roder, og jeg går. Hej, går lige og roder op, mens de er her, for jeg kan slet ikke klare det. Så hvis du bare sørger for at have det ryddet sådan meget fornuftigt en gang imellem, og lige en gang om ugen sige, nu rydder vi lige op. Fordi det påvirker ikke kun andre, hvordan du bor, men det påvirker dig selv sindssygt meget. Jeg bliver virkelig påvirket af, hvordan mine omgivelser de ser ud. Så hvis der roder, så bliver jeg stresset, og jeg bliver bare i dårlig humør. Hvis jeg ser pænt og lækkert ud, og har dufter dejligt,
så bliver man bare automatisk mere glad. Altså, det gør man, så det er mit råd. Ryd op. Jeg lyder sikkert som din far eller mor lige nu, som er mega irriterende, men der er en grund til, at du rydder op. Det er fordi, du bliver gladere af det. Så hvis du går og føler dig lidt ked af det, så måske prøv at rydde op. Luft ud. Åbn døren. Og få dig til at se pænt ud, så dit indeklima det bare bliver virkelig lækkert. Den næste ting, vi skal snakke om, det er lektier. Og jeg har grædt så meget over lektier, da jeg var yngre. Altså, ej, hvor har jeg bare grædt. Det her har du sikkert også hørt før, men så længe du gør dit bedste, så kan du ikke forlange mere af dig selv. Og jeg ved godt, det kan være hårdt, især før man er gået i gang. Altså det værste, det er altid, før man er gået i gang, fordi man var sådan, jeg kommer aldrig igennem det her. Men så snart du er i gang, så er det lidt bedre, så er det lidt mere okay. Så vær med at vente til sidste øjeblik med at lave de dumme lektier. Altså det er meget rarere at få det overstået med det samme. Du vil også have det meget bedre indeni, hvis du ikke ved, der hele tiden er en ting, der bare kigger på dig og bare sådan et du sådan lidt, ej, jeg kigger lige på min mobil i stedet for. Bare lav din lektie med det samme. Gør dit bedste, så skal det hele nok gå. Den aller sidste ting, jeg vil snakke om, det er det her med at være sent oppe. Hej, min lille sukker. Så er der vist en, der skal i seng. Ja, jeg går i seng om lidt. Det går ikke, så sov godt, ikke også? Skal vi have en lille? Nej, okay, så godt skal jeg. Ser vi stadig noget? Jeps. Og jeg ved ikke hvorfor, vi elsker bare alle sammen at være sent op. Det er som om, der er et eller andet hyggeligt ved aften. Det er der, man rigtig hygger, man kan se noget Netflix, og man kan bare skrive med sine venner til langt ud på natten. Og det er bare så dumt. Det er så dumt. Altså, det er som om, nu når jeg er blevet lidt ældre, så begynder jeg med at nyde at gå lidt tidligere i seng. Men det er også fordi, jeg ved, at jeg er mere frisk, når jeg vågner, og jeg synes, det er fedt at vågne klokken 7 om morgenen. Fordi så har man bare sådan en lang dag, hvor man bare er frisk. Her har jeg fundet ud af, at jeg har det bedst, hvis jeg sover 6-8 timer. Og her skal du også bare mærke efter, hvor mange timer søvn har jeg brug for at være frisk næste dag. Der er også selvfølgelig flere ting, der spiller ind, ligesom vi snakkede om tidligere omkring det her budskab. Åbn døren. Hvis dit indeklima er godt, så kommer du selv til at være mere frisk. Hvis du får nok timer søvn, så kommer du til at blive mere frisk. Hvis du sørger for at rydde op på dit værelse, så kommer du også til at komme i bedre humør. Der er mange små ting, som bare påvirker en helt vildt meget, som man måske ikke ville tænke over. Så der er rigtig mange ting, der spiller sammen. Det var sjovt lige at kigge tilbage på gode gamle minder. Godt, jeg er blevet klogere om årene. Det er selvfølgelig helt okay, hvis du ikke følger alle mine råd. Altså, der er ingen, der er perfekte. Men så længe du bare gør dit bedste og sørger for at åbne døren og rydde lidt op og være sammen med dine venner, lægge mobilen fra dig og alle de andre ting, jeg har sagt i den her video, så kommer du til at være gladere, du kommer til at have det meget bedre med dig selv, og du kommer bare til at være mere frisk, og det hele bliver bare meget bedre. Og hvis du sidder derude og tænker, jeg har et rigtig godt råd, jeg gerne vil dele med de andre, så skriv noget i kommentarfeltet. Det tænker jeg, at alle bliver glade for. Og ellers så ses vi bare igen i min næste video. Hej hej!